Jeg vil gerne vise, hvordan man strikker Easy Chunky neck. Og jeg har mit garn her og min strikpind i 9 mm 40 cm rundpind. Det første man skal gøre, det er at slå masker op. Og for at gøre det, skal man tage noget tråd fra garnet. Jeg plejer at tage et stykke, sådan her stykke fra garnet, holde tråden med lillefingeren her, og tage tråden 2 gange om hånden sådan her, per 10 masker jeg skal slå op. Så det gør jeg lige, sådan at jeg har nok tråd til de antal masker, der står i opskriften. Sådan. Nu skal man slå den første maske op, og det gør man med at tage tråden her, hvor man har det tråd man har taget fra, og man har garnnøglen her, og lave den første løkke. Og det gør man altså ved at holde garnet sådan her. Jeg plejer at holde den sådan, og så tage og lave sådan, og folde den over, og trække den ene tråd ind i løkken, sådan her. Altså, man holder garnet sådan her, folder det over, og tager den her tråd igennem den her løkke. Og så har man lavet sin første maske, som man så kan sætte på strikpinden og stramme til. Men man skal ikke stramme for meget, fordi så kan det godt være lidt besværligt bagefter. Men sådan her. Så skal man slå de resterende masker op. Det gør man ved at have de her 2 tråde. Så plejer jeg at holde dem ved fingrene sådan her, og bruge tommelen og pegefingeren til at sprede dem. Og så bruge strikpinden til at tage den ene tråd og hente den anden tråd. Sådan her. Igen tager den her tråd, henter den anden og ind, ligesom at lave sådan en løkke. Det er så en maske. Så bliver bare ved at holde trådene sådan her. Og tage den ene tråd og henter den anden. Og strammer til. Man skal stramme, men man skal ikke stramme for meget, fordi det skal ikke være for stramt. Men bare lige så løst. Den ene tråd, henter den anden tråd. Sådan her. Nu har jeg slået de resterende masker op, sådan at jeg har det antal masker, som det står i opskriften. Og så skal jeg strikke rundt det her arbejde. Det der er vigtigt, det er at sørge for, at den ikke er snoet. At maskerne ikke er snoet, når man starter. Men at de ligger i den rigtige vej, så man kan se sådan, at alle maskerne ligger den her vej. Og der er ikke nogen snoringer. Så kan man nemlig starte og strikke. Det man nu skal, det er at strikke rib. Og det gør man altså ved at strikke annenhver ret og vrang. Så jeg vil altså starte med den første maske, en ret maske. Det gør jeg ved at holde tråden her med min pegefinger. Og tage den højre pind ind i masken sådan her. Og hente tråden og ud igen. Det er altså en ret maske. Jeg kan lige vise det igen. Tag pinden ind i masken sådan her. Hent tråden og ud igen. Så har du strikket en ret maske. Den næste maske, der skal strikkes, det er en vrangmaske. Der er forskellige måder at strikke vrang på. Jeg viser den måde, som jeg strikker vrang på. Og det er ved at tage tråden foran pinden. Og tage den højre pind bag tråden. Ind i masken. Hent tråden. Og ud igen. Jeg kan lige vise det igen. Jeg tager tråden, altså foran pinden og foran masken. Og tager den højre pind bag tråden. Og ligesom ind i masken fra den her side. Så bag tråden og ind i masken.
Og så henter jeg tråden. Og jeg kan godt hjælpe lidt med at holde den med fingeren, så at jeg kan få den ud af masken igen. Sådan her. Og for at strikke rib, skal man nemlig strikke anden hver ret og vrang. Så jeg startede med en ret maske, og så en vrangmaske. Så skal jeg så strikke en ret maske igen. Og jeg strikker en ret maske. Og så skal jeg strikke en vrangmaske. Og så en ret maske. Og det bliver jeg ved hele omgangen rundt. Og man kan godt se her, at her har jeg strikket en ret maske, en vrang, ret, vrang, ret. Og man kan nemlig se det, hvis man skal holde styr på, om man skal strikke en ret eller vrangmaske. Så kan man nemlig se, hvis der er sådan den her bølge eller klump ovenpå, så er det en vrangmaske. Hvis der er det her V her, så er det en ret maske. Så her kan jeg godt se, at det er en ret, og jeg skal strikke en vrang næste gang så. Nu har jeg snart strikket en omgang. Jeg vil gerne vise, hvordan man så gør, når man er færdig med en omgang. Her er nemlig en vrangmaske, så jeg skal strikke en ret, så en vrang igen. Det var så min sidste maske på omgangen. Og så er jeg ved omgangen starte igen. Og så er det nemlig vigtigt, at man, hvis der er en ret maske, skal den strikkes ret. Hvis der er en vrangmaske, skal den strikkes vrang. Ret, vrang. Så man bliver ved at følge det her mønster, mens man strikker hen. Så den første skal strikkes ret. Den anden skal strikkes vrang. Ret. Og vrang. Så kan man godt se sådan, at det bliver sådan nogle mønstre, hvor ret maskerne vil fortsætte op her, og vrangmaskerne vil fortsætte op her. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som opskriften siger. Man kan godt se, at det her, når man så folder den, at det bliver en flot hals her. Det jeg nu skal gøre, det er at strikke ret hen over så mange masker, som der står i opskriften. Og det gør jeg bare ved at strikke ret. Fordi nu skal man nemlig starte og strikke forstykket på altså det sådan. Så jeg strikker bare ret så mange masker, som det nu står. Nu har jeg strikket ret så mange masker, som jeg skal strikke. Og så skal jeg slå op masker med sådan noget lykkeopslag. Og det gør jeg ved at tage tråden her og holde den sådan og lægge den anden tråd over sådan her og lægge den over på pinden. Og så får man en ny maske. Og det gør man så mange gange, som der nu står, man skal i opskriften. Jeg har nu slået de masker op med lykkeopslag, og jeg skal til at vende arbejde. Så jeg skal til at strikke henover på den her side. Og det gør jeg ved at vende den. Og så skal man nemlig, den første maske skal laves som en kantmaske. Og det gør jeg ved at tage tråden foran arbejde og tage masken løst af vrang. Så jeg skal ikke strikke den første maske. Jeg skal bare tage tråden foran arbejde sådan her. Og tage pinden ind i masken og tage den løst af uden at strikke den. Den næste maske skal strikkes vrang. Så strikker jeg vrang. Den næste maske igen skal strikkes ret. Og så skal jeg bare strikke vrang hele vejen hen til min omgangsbegyndelse. Jeg er nu kommet strikket vrang hen til omgangsbegyndelse. Der hvor jeg ellers startede med at strikke ret. Og jeg skal slå op nye masker på den her side, ligesom jeg går på den anden side.
Altså ved at tage tråden og folde den over og lægge den på pinden og stram til. Tag tråden og fold den over, læg den på pinden og stram. Sådan her. Og så skal I så vende arbejdet ligesom sidste gang. Jeg skal så strikke ret tilbage. På samme måde som den anden kantmaske, skal den første maske tages løst af med tråden foran arbejdet. Og den første maske skal strikkes ret. Den anden maske skal strikkes vrang. Og så skal jeg ellers strikke ret hele vejen til den anden side. Og så vil jeg blive ved at strikke frem og tilbage på det her forstykket, hvor den første og sidste maske, den første maske skal altid tages løst af vrang med tråden foran arbejdet, og den sidste maske skal altid strikkes ret.